Hej og velkommen til Persilles Hjemmedyrk i dag med kok. Det her det er Rikke Bendix Poulsen. Hun er uddannet kok, og hun er kommet her i dag for at vi skal snakke lidt om, hvad kan man lave med sit hjemmedyrk? Hvad er okay, hvad er ikke okay? Vi skal også tale lidt om fødevarehygiejne. Vi har faktisk lige stået og talt om det her med at have jord i køkkenet. Er det rigtig, rigtig vigtigt at have en god håndhygiejne. Yes. Og det er så noget, vi kommer ind på igen, når det er, at vi har været rundt her, hvor Persille har alle sine fantastiske ting, som hun selv har fremavlet. Og der er jo altid det problem, at når du har noget, du plukker direkte, det er ligegyldigt, om det er ude på landet, eller det er hjemme i din lejlighed. Så sidder der jord på, og i jord, der er jo bakterier, der kan være parasitter, der er forskellige ting, og derfor skal vi selvfølgelig huske god hygiejne. Men det kommer vi tilbage til, når vi kommer op i køkkenet igen. Ja. Så vi vil gå lidt rundt her. Rikke har fået frit slag her i gården. Jeg er jo som sagt asfaltgartner, og alt er dyrket i spande og bøtter og kasser og lidt af hvert. Så nu vil vi lave en gennemgang, og hun vil se, hvad hun kan bruge af det. Og Rikke, her er jordskokkerne jo. Jamen, det er jo fantastisk. Der skal man jo virkelig ned og grave, fordi hvis man graver let i jordoverfladen, så ligger der faktisk jordskokker der, men de går hele vejen ned til bunden. Yes. Og det er jo en vinterafgrøde også. Du kan have dem stående, og de bliver bare ved og ved og ved. Så når du høster dine jordskokker, så bare tag en halv eller en hel og læg ned i spanden igen. Så arbejder den videre. Det jeg godt kunne tænke mig at vide, når du siger, at der ligger jordskokker tæt på det øverste jordlag, er det så dem, man skal undgå at tage, fordi at de er de nyeste? Er det det, der er pointen med at grave videre efter? Nej, det er der ikke. Det er bare, pointen med at grave videre er bare, at der er flere. Okay. End lige, hvad der ligger øverst. Yes. Ja. Men altså, det første jeg lige falder over, det er jo grønkål. Ja. Fordi grønkålen er noget af det, jeg synes, der er noget af det mest oversete. Ja. Og specielt blandt os byboere, ikke? Altså nu, jeg kommer fra landet godt nok, ikke? Og der bruger vi altså grønkål i rå mængder. Og den kan jo, den har jo den her super lækre gummiagtige struktur. Ja. Og den kan faktisk tåle at blive kogt rigtig godt og længe. Ja. Den giver en rigtig god smag. Vi kender den jo fra flødestuet grønkål, ikke? Det gør vi, ja. Og det er bare lækkert. Og jeg kunne godt tænke mig at se, om vi ikke kunne bruge den til noget suppe. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kigger lidt rundt og se, hvad du har af forskellige ting, vi eventuelt kunne bruge. Nu så jeg, at du havde høstet nogle løg. Ja. Du har høstet nogle tomater. Du snakker noget om nogle gulerødder og nogle porrer. Ja. Og så synes jeg, vi tager, hvad vi kan få, og så starter vi med at lave noget ud fra det. Lad os gøre det. Små, men der er altså også pisse meget smag. Det er der nemlig. Og det skal man ikke tage fejl af i hvert fald. Nej. Se lige her. Ja, men se, den er jo flot. Jo. Og sådan en her, altså nu, jeg har næsten lyst til at bide i den lige nu, Ja. men det vil jeg ikke gøre, fordi det er med. en ufattelig dårlig idé. Ja. Ej, se en flotter her. Hold da op. Og det, jeg har sået, gulerødder alt for sent, og så har jeg forsøgt at tynde ud i dem og omplante det, jeg havde trukket op af jorden. Hvornår skal de sås sådan nogle? I foråret, men vi har jo simpelthen fået så sen en sommer, at det har været virkelig svært. Også fordi jeg er ikke så trænet i alt det her med at dyrke ting, men det har været virkelig svært at finde ud af, hvad skal jeg gøre med alle de ting, jeg har forspiret, når jeg ikke kan komme dem ud i gården. Yes. Altså, det her er jo nogle rigtig små, fine, lækre og øvrigt smagsfulde gulerødder. Det er i den her størrelse, der har de utrolig meget smag. Og der er sindssygt mange, især kokke, som vil flå hovedet af mig, hvis de så, at jeg vil bruge dem her til en fong. Men nu handler det her altså om, at det er, hvad vi har til vores rådighed. Alt det her, det er asfaltgartneri, det er dyrket i en baggård, det er dyrket i køkken. Og derfor så tager vi, hvad vi har til rådighed, og så kan det ikke hjælpe noget, at man kører alt det andet der. Så det er simpelthen derfor, vi gør det. Her der har jeg nogle porrer i en spand, og i stedet for bare at hive dem op af jorden, når jeg høster, så gør jeg det, at jeg klipper dem af. Og det kan man se, det har jeg gjort med denne her, og så vokser den simpelthen frem igen. Så der er ikke nogen grund til at så porrer på ny, og der er ikke nogen grund til at hive dem op af jorden. Klip dem i stedet for, så får du en ny. Her står vi med en broccoli. Jeg er i hvert fald ret sikker på, at det er broccoli.
Og jeg tror endda, det er det, der hedder en lilla broccoli. Men den er gået i blomst. Og så tænkte jeg, Rikke, at må ikke vi kan bruge dem? Det kan vi da så På den ene eller den anden måde. Det smager af broccoli. Jamen, så det er jo helt helt fantastisk. fantastisk. Du plukker bare. Det kan vi godt lide. Og herover er der portulak, helt almindelig haveportulak. Ja. Og den ser jo ikke ud af så meget. Og som vi talte om, så sagde du, Rikke, at du var sådan lidt i tvivl om, jamen, hvad skal man egentlig bruge den til, og hvad er den godt for? Det, den er godt for, det er, at den indeholder 3 gange mere omega-3 fedtsyre end fisk. Så har du kredsende børn, som ikke vil spise de der fiskefrikadeller og så videre, så videre, så giv dem noget portulak, så får de det omega-3, de skal have. Prøver vi at høste jordskokker. Det er første gang, jeg har sået dem. De skulle efter sigende være også lettere invasive, være så god. Sådan. Og de er simpelthen... Det er slik. Jamen, det er det rene slik. Nogle af de her jordskokker har jeg fået som stiklinger fra en ven, der havde for mange i haven. Og nogle andre af dem er fra skrald. At det er simpelthen nogen, der var spiret en lille smule, og så har supermarkederne smidt dem ud. Ja, men det er de jo gode til at gøre. Det er de nemlig. Så dem har jeg hentet. Ej, hvor er der mange her. Og så har jeg lagt dem ned i jord. Og så kommer de små der, dem tager jeg ikke, fordi dem synes, de skal Nå, have lov til at lege videre dernede. dernede. Jeg tror simpelthen, vi skal hive en flanke op, så vi kan komme til at grave i det. Nøj, det sidder godt fast. Hold da, der var en ordentlig en, der røg der. Nej, den sidder fast, så den... Nå, det gør den så ikke Du længere. plukker dem bare af. Okay, Det er jo også, på engelsk hedder de Jerusalem artichokes. det gør de nemlig. Og de har ikke en skid med hverken Jerusalem eller artiskokker at gøre, mig bekendt. Altså, jeg har boet i Jerusalem, og jeg har aldrig nogensinde hørt dem snakke om det her. Jeg har hørt om almindelige artiskokker dernede, men... Jeg tror, det er lidt ligesom i USA, der kalder de wienerbrød for Danish. Ja, Det er måske bare fordi... jeg tror, vi har nok her, du. Tror du det? Sindssygt. Nu Yes. får du lige, hvad jeg har hævet i her. Lad os se, hvad der er. Det er måske bare sådan enkelt. Ja, Værsgo. ved du hvad, det er perfekt. Godt. Ja, helt Så sætter vi resten ned igen, og så står det bare og kører videre. Ej, hvor er det en lækker kurv, vi har fået samlet her. Ja, det er altså fantastisk. Og igen, altså, der er jo grundregler for. Når du laver en fong, ikke, så har det nogle grunde. Der skal det og det i, og der skal de her rodfrugter, og der skal sådan noget. Igen, hvis vi ikke har det, så kan vi ikke lave det. Nej. Og det, det handler om, det er at bruge, hvad vi har for hånden. Så det er det, vi gør. Og vi står altså midt i oktober Ja. i en baggård med asfalt.